køen var lang ved Hagia Sophia, så derfor ventede vi lidt og tog på en bustur. Det er så færgeterminalerne. Om lidt så kan vi se broen, der fører over Det Gyldne Horn. Og den kører vi selvfølgelig også over, at der står nogle fisker. Uafhængighedsskulpturen viser Atatürk, grundlægger af republikken, dels som militær leder og dels som statsmand. Monumentet blev rejst i 1928, og her foregår tit nogle officielle ceremonier i Istanbul. Det hemmelige tyrkiske politi er stadig berygtet for sin brug af tortur. Moskeen blev bygget oprindeligt i 1560'erne som en ære for Suleiman den Mægtiges datter. Moskeen er flere gange ødelagt af jordskælv og er senest bygget op for få år siden. Vi fik ikke set museet, der er berømt for sine freskoer og mosaikker. Til gengæld var der et romantisk træhus, der måske så mere pænt ud, end det var hyggeligt at bo i. Hagia Sophia var hovedkirken i det byzantinske rige. Kirkelige handlinger blev foretaget af patriarken i Konstantinopel. Den nuværende bygning blev opført i 1532-37. Den har en enorm størrelse. Kuplen har en diameter på 31 meter og er 56 meter højt. Under det 4. korstog blev Konstantinopel erobret af de romersk-katolske krigere, og bygningen blev en romersk-katolsk domkirke. Efter grækernes generobring af byen i 1261 blev den igen en ortodoks kirke. Da osmannerne tog byen i 1453, omdannede sultanen den til en moské, og bygningen blev ombygget i de følgende århundreder med tilføjelse af minareter osv. Mosaikkerne med kristne motiver blev malet over. I 1934 blev bygningen omdannet til et museum, og flere af de kristne billedmosaikker er igen fundet frem. Den blå moské blev bygget i tiden fra 1609 til 1606 under sultan Ahmed den Første. Moskeen har hele 6 minareter. Navnet Den Blå Moské skyldes den indvendige udsmykning. Og så slutter vi her fra Den Blå Moské igen.
1453 erobrede tyrkerne, eller osmannerne som blev kaldt, Konstantinopel, det byzantinske riges hovedstad, og det byzantinske rige brød endelig sammen. Det var en stor begivenhed, og er en stor begivenhed for tyrkerne, og man har lavet et gigantisk museum, eller et panorama, der viser det her slag. I april 1453 indledte den tyrkiske sultan Muhammed II med 80.000 udvalgte tropper og en masse af kanoner en belejring af Konstantinopel. Konstantinopel var i sig selv svag. Det var faktisk det eneste sted, der var tilbage af det osmanniske rige. Og den sidste kejser, Konstantin den 11., han havde kun 7.000 soldater til at bemande den ca. 21 km lange dobbelt mur. Efter ca. 50 dages artilleribombardement indledte osmannerne et omfattende angreb den 29. maj 1400. Mange steder var murene skudt i smadder. Tyrkerne strømmede gennem dem på forskellige steder og sværmede ind i byen. Tusinder af civile blev massakreret, mens andre tusinder blev gjort til slaver. I 3 dage led byen under en grundig plyndring fra de særrige troppers hænder. Belejringen og erobringen af Konstantinopel, der i 1930 blev omdøbt til Istanbul, er en af de mest afgørende slag i historien. Så lad os skrue lidt. Topkapi-paladset er de osmanniske sultaners mest berømte palads. Herfor regerede de i århundreder over det osmanniske rige. Paladset var en lukket og gådefuld verden, som kun få kendte til. Mange sultaner forlod det stort set aldrig, eller kun sådan periodisk. De levede i private kvarterer, gemt dybt inde i paladset. Det meste af paladset er bygget i et plan og opdelt i flere gårde. Yderst er janitsarernes gård, hvor sultanernes frygtede og mægtige livgarde holdt til. Til den anden gård var der adgang for de fastansatte i paladset, og herfra er adgang til køkkener, stalle og våbenkammer osv. Adgang til den tredje gård. Kun få udvalgte havde adgang til den tredje del af paladset. Det gjaldt blandt andet de højeste feltherrer og embedsmændene. Men de måtte gå til fods, kun sultanen og sultanmoderen måtte ride gennem porten til hest. Den fjerde og sidste gård er sultanens private gemakker. De er overdådigt udsmykkede, og hertil var der aldrig nogensinde adgang for andre end sultanen og sultanmoderen, som de eunuktjenere, der opvartede dem, og det 300 kvinders store harem. Kvinderne i haremmet levede i en luksuriøs, men isoleret og uvirkelig verden i en hård og nådesløs kamp om sultanens gunst og om at blive den næste sultanmoder. Giftmord og intrige.
Den antikke by Pergamon ligger på et højdedrag ved det nuværende Bergama. Byens udvikling til en af Lilleasiens vigtigste byer i hellenistisk og romersk tid begyndte lige efter Alexander den Stores død i 323 før vor tidsregning, da en af hans generaler gjorde sig til konge over området og grundlagde dermed Pergamons fremtidige stilling. Han blev efterfulgt af flere andre konger, og der skete en blomstring og en rig byggeperiode, der især fandt sted fra omkring 197 før vor tidsregning og indtil 133 før vor tidsregning. Tilsyneladende havde Pergamons konger en ambition om, at Pergamon skulle være en slags arvetager af det klassiske Rom. Således fik Pergamon et meget stort bibliotek, som i størrelse kun blev overgået af Alexandrias. En romersk kilde hævder, at man blandt andet på grund af vanskelighed med at få egyptisk papyrus til bogfremstilling udviklede et nyt materiale. Den ældste del af Pergamon findes øverst på et 355 meter højt bjerg. Her ligger kongepaladserne, arsenaler og den gamle Athene-helligdom med det tilstødende bibliotek. Her er også det store Zeusalter, torvehallen og beboelsesområderne, hvor kun en begrænset del I 1871 fandt tyske arkæologer det såkaldte Pergamon-alter, et alter, der formentlig er rejst til ære for Zeus, og 15 år senere bragte man det til Berlin, hvor at det er blevet rekonstrueret og kan ses sammen med mange andre genstande fra området i Pergamon-museet. Ikke alt er dog ført til Berlin. Det gælder blandt andet de her meget flotte reliefer af mosaikker, der er beskyttet af en overdækket. Den røde basilika blev oprindeligt bygget som et tempel til Egyptens guder. Siden blev det indrettet til et kirke, og nu ligger der en moské lige i nærheden af den. I Bergama fører en hellig processionsvej til resterne af en helligdom for lægeguden Asklepios. Den berømte antikke læge Galenius, der levede fra 131 til 210, praktiserede her. De fleste af ruinerne er fra det andet århundrede. Bestod af bade og øvelser og diæt.
Han påtog sig også af nogle psykiske behandlingsmetoder, og han var blandt andet læge for kejser Marcus Aurelius. Nu er badet mest til de små skildpadder. Krig var en hellensk belejring og erobring af byen Troja, som Homer har fremstillet i digtene Iliaden og Odysseen. Krigen varede i 10 år med mange sammenstød mellem grækerne indbyrdes i almindelighed og mellem kong Agamemnon og Achilleus i ifølge Homer får Odysseus ideen til den trojanske hest. Grækerne bygger en kæmpe træhest med en hul krop, hvor 100 af de andre grækere rydder lejren og sejler ud af syne. Tilbage står den kæmpe træhest. Trojanerne spekulerer over, hvad meningen med hesten er, og til sidst bliver de enige om, at grækerne er opgivet og givet træhesten som hyldest. Den eneste, der falder mistanke til at hesten bliver Trojas undergang af kongens datter, den synske Cassandra, men ingen tror hende. Det er hendes forbandelse og tror, at krigen endelig er slut. Trojanerne trækker hesten ind i Troja, og de må endda rive noget af bymuren ned for at få den ind. Om natten sniger de græske soldater sig ud af hesten, åbner byporten og giver signal til deres kampfæller. I løbet af kort tid er den græske hær gået i land og står. Vi tager til Gallipoli-halvøen, hvor nogle af de mest blodige slag under 1. verdenskrig fandt sted. Det skyldes et kombineret fransk-britisk forsøg på at erobre den osmanniske hovedstad Konstantinopel. Det forsøget mislykkes, og man mener, at 130.000 døde og 262.000 blev såret mindst. Den senere grundlægger af Tyrkiet og første præsident Kemal Atatürk
deltog i forsvaret af halvøen, og som en af de ledende officerer. Hans hovedkvarter var i det. Overalt er der mange museer, der viser fund og ting og sager fra slagene. Der er også nogle museer, der har nogle tegninger, der viser bønderne finder stadig rester af ammunition og våben, når de arbejder på markerne. Mindesmærke over de mange faldne for British Commonwealth. Det tyrkiske mindesmærke over de faldne. Det skønnes, at mellem 50.000 og 200.000 døde under slaget eller slagene. Og med aftenbilledet af vores hotel lukker og slukker vi. Og her er vores bil, der transporteres rundt.